Når vi tæller kontaktpunkter eller touchpoints, så handler det jo i høj grad om at få mest muligt for sine penge. Og hvordan gør man det? Det handler ved touchpoints og kontaktpunkter ligesom mange andre ting her i livet. Det gælder ikke nødvendigvis om at have mest muligt, men det gælder om at have det bedste. Og hvordan får man så det kvalitativt bedste, altså de rigtige touchpoints i forhold til den målgruppe, som du nu gerne vil have fat i forhold til et givet job? Det afhænger selvfølgelig af formatet, og det kan være tekst, og det kan være lyd, det kan være et foto eller video, det kan være at stå på en messe, men det kan selvfølgelig også være noget omkring hyppigheden og hvornår du gerne vil ramme den målgruppe, som du skal have fat i til jobbet. Det er enkelt, hvis du laver det via en touchpoint-analyse. Du tager et Excel-ark i den første kolonne, der skriver du ganske enkelt, hvad der simpelthen er muligt. Altså, hvilke touchpoints kan du overhovedet komme til at tænke på det. Det kan være tv-reklame, og det kan være jobportaler, og det kan være outdoor-reklame, og det kan være virkelig, i det her tilfælde, skal du bare lade tankerne løbe og se, hvad alt er muligt, fordi så overser du nemlig ikke noget. I den næste kolonne, der prøver du at fokusere på den målgruppe, du gerne vil have fat i. Og er det de unge, jamen så er det ikke nødvendigvis ugeaviser, du skal kigge i for at lave et jobopslag. Det kan jo være, det er YouTube eller en jobportal for de unge, eller hvad det nu måtte være. I hvert fald så skal du 100% fokusere på, hvor de unge er. I den tredje kolonne, der tager du så dit eget budget med i dine tanker. Altså fra af, hvad der fuldstændig var muligt i den videst mulige tænkelige forstand, og så hvor de unge er, og så selvfølgelig, at du ikke nødvendigvis har 10 millioner til at køre en given kampagne, men vi tager udgangspunkt i dit budget. Når du så har lavet de her 3 kolonner, og du har sammenholdt de 3 kolonner, så har du også svaret på, hvor du får mest muligt for dine penge, og du har ikke overset noget. God arbejdslyst.